Når du skal strikke det første glat strik, så skal du på retsiden strikke ret, og på vrangsiden, der skal du strikke vrang. Det er altså, hvis du strikker frem og tilbage på pinden. Til sidst i den her video her, der viser jeg både vrang og ret i langsom gengivelse. Og jeg viser dig også et trick til, at din kant herude, den ikke bliver grim, når du strikker glat strik. Når du har slået masker op til dit første projekt, og du kan klikke herop og se videoen om, hvordan du slår masker op, så skal du jo i gang med at strikke. Og uanset om du vælger altid bare at strikke på rundpinden, eller om du har lige pinden og skal strikke frem og tilbage, det er ligegyldigt. Lige nu der viser jeg, at vi strikker frem og tilbage. Jeg bruger rundpinden. Det kan være, at du har lige pinden. Det gør ikke noget. Jeg bruger altid rundpinden, fordi det er lidt bedre for håndledene. De lige pinde kan du godt blive lidt øm af. Nu har jeg vendt arbejdet. Noget af det, der er rigtig vigtigt, og som vi alle sammen gør indimellem, det er, at vi kommer til at strikke med en kort ende. Lad være med det. Lad den hænge deromme. Og min kort ende, den er lidt lang. Det gør ikke noget. Så skal jeg lige lægge mit garn nu, så jeg er klar til at strikke. Og jeg lægger mit strikkegarn, så det går hen over pegefingeren, ned under langefingeren, ned under ringefingeren og hen over lillefingeren. Og det gør jeg for at holde trådspændingen. Og jeg skal strikke glat strik. Og når jeg kigger på mit strik her, kigger på mine masker, så kan du se, så har jeg ligesom sådan nogle bobler her. Det indikerer, at du er på vrangsiden, og derfor så strikker jeg vrang først. Jeg skubber mine masker helt ud på pindens spids. Sådan der. Og se, jeg bruger min tommelfinger til at holde på masken. Og så strikker jeg vrang. Hvis du nu har lært en lidt anden vrang, hvis du synes, min vrang ser mystisk ud, så er det fint, der findes flere måder at strikke vrang på. Når jeg har strikket min maske, så skal den helt op på pinden, der hvor pinden har sin tykkelse. Så strikker jeg en maske mere. Sådan der. Og jeg holder altid på den maske, jeg strikker. Og lige så snart jeg har strikket masken igennem, så holder jeg også på den og får den op på pinden. Nu kan du se, at min første maske den ser lidt løs ud. Det skal vi have løst, for ellers bliver vores kant grim. Det løser vi ved, at jeg trækker her. Jeg holder på det hele, og så trækker jeg på mit garn. Sådan der. Så har jeg fået den strammet op. Nu ligger begge masker og er stramme. Og så fortsætter jeg med at strikke. Så er det jo selvfølgelig, at du skal bruge øvelsen igen på ligesom at få sat garnet på hånden igen. Og prøv at se, det jeg gør, der er jeg faktisk, jeg laver lige, hvis man var en dreng, ville man måske sige en pistol, men jeg er en pige, så jeg siger, det er en lille and. Så det laver jeg ligesom med fingrene, så kan jeg få fat i garnet her, og så ligger det her. Sådan der. Jeg er gammel skolelærer, og nu er jeg ikke gammel, men jeg har været skolelærer før den berømte lockout, og jeg undervist håndarbejde i 4. klasse. Det der er nogle af mine terminologier kommer. Sådan der. Nu har vi strikket den første pind. Så har vi strikket pinden færdig, og jeg har skubbet det hele ned på pinden, så det sidder sikkert. Og så vender jeg arbejdet og fører det igen op. Og jeg kan vente med at føre det ud på spidsen, til jeg har fået garnet lagt hen over fingrene. Og nu er det vigtigt, at jeg trækker den her tråd garn, den skal trækkes nedenunder. Den skal altså ikke trækkes ovenover, for du kan se, prøv at se, hvad der sker her. Nu er den trukket nedenunder. Så er der en maske. Se, hvad der sker her, hvis jeg trækker ovenover. Så er der pludselig to masker, og så kommer der altså til at lave en udtagning. Det er helt forkert, og det er heller ikke sådan, man laver en udtagning. Det er en klassisk begynder ting. Jeg skubber igen garnet ud på pinden, og nu er jeg på retsiden, og det kan jeg jo tydeligt se, for prøv at se her, hvordan alle maskerne ser ud. De ligger her og er glat. Og vi strikker jo glat strik, hvor man strikker ret på retsiden og vrang på vrangsiden. Sådan der. De første to masker ned på arbejde eller ned på pindene, stram lidt i maskerne. Sådan der. Og så kan du strikke videre. Det er vigtigt, at hver gang du har strikket de første to masker, at du lige strammer, fordi så får du også en pænere kant. Nu strikker jeg lige baglæns her, for jeg strikkede alt for hurtigt. Prøv at se her, hvis jeg nu lige havde strikket en forkert maske, så kan jeg travle op ved, at jeg stikker ind i masken. Lad den glide af pinden. Sådan der. Så får du lige et par rette masker.
Jeg skal nok i en anden video, der kommer snart, vise hvordan at jeg strikker baglæns, altså travler op, mens jeg har det på pindene. Sådan. Stikker altså ind her og strikker ret. Ind og strikker ret. Det er sådan, man begynder og slutter. Du får lige en vrangpind og en retpind mere. Og dem får du uden lyd, bare med lidt musik og i langsom gengivelse.